Jeg vil gerne byde velkommen her til åbningen af Majkeras nye hovedindgang, som vi er meget stolte af. Vi havde håbet på at holde en stor fest med champagne og kanapéer, men desværre så har vi de her coronatider, hvor vi så må holde en virtuel åbning. Så nu får I en præsentation af jer selv, som hedder Anders, og senere vores direktør Lars Bjørnbak. Vi har længe gået og ønsket os en hovedindgang med facade ud mod Horsensvejen, så med noget mere synlighed, så folk kan se os. Hovedindgangen her giver så også en god connection mellem både den nordlige del af bygningen og den sydlige del af bygningen. Så det ligesom samler det. Her kommer man ind, bliver mødt af en venlig receptionist, der kan guide en i den retning, man skal gå i huset, i hvilket ærne man synes det er. Jeg tror, jeg taler for alle her i Majkeras, såvel vores vigtige partner som alle ansatte, og ikke mindst jer selv, når jeg siger, at denne åbning af den nye hovedindgang er en central hjørnesten i den videre udvikling af Majkeras. Vi glæder os rigtig meget til at byde alle gæster her ind af den nye hovedindgang, og håber, at I sammen med os vil være med til at følge den videre udvikling. Mit navn er Lars Bjørnbak, og velkommen her til Majkeras. Jeg er utrolig stolt over at stå her i dag og indvie vores nye flotte hovedindgang sammen med jer. Indvielsen af den nye hovedindgang markerer en flot entré til Majkeras, samtidig med at det betyder en sammensmeltning af de forskellige partnere nede i huset, men også en åbning af vores nye merchandise shop. Og vigtigst af alt, markeringen i dag vil også betyde, at vi igen er endnu et stort skridt nærmere vores vision, nemlig at være motorverdens mekka her i Danmark.